I Danmark modtager vi hvert år 50 kilo reklamer i vores postkasser per husstand. Det gælder også hjemme hos IT-udvikler Stanford Vinson og hans familie i Lyngby, nord for København. Selvom reklamerne ikke bliver læst, er familien glad for at modtage dem. Jeg synes, reklamer er meget fint, så længe som de er brændbart, at de er nemt at brænde, fordi ellers skal de gå tilbage i systemet på et eller andet mærkeligt proces. Hvis der er nogen, der gør det, det kan godt være, at de brænder dem uden for København et eller andet sted. Men på den her måde kan det gå direkte ind til hjælp på min varme regnskab. Jeg synes, reklamer er gode. Særligt den her, fordi den er så tør, at den er nemt at brænde. Det kommer tændt op i pejsen ret god. Godt. Til gengæld, jeg er ikke særlig glad for den her. Den er nemlig ikke særlig... Den brænder ikke så godt i pejsen. Jeg undrer mig over nogle gange, at selvom jeg har puttet en NiTag Reclaim mærke på min postbox, at der kommer alligevel nogle reklamer ind. Jeg tror aldrig, jeg vil få reklamer ud i min verden. De kommer bare ligegyldigt, hvad jeg gør. Når jeg får reklamer lige ind i døren, de går direkte ind i pejsen. Men nogle gange sidder de en uge eller sådan noget, det jeg har brug for dem selvfølgelig. Men jeg bruger aldrig reklamer til et jagttag i et eller andet tilbud, hvor jeg skal ud og planlægge min indkøbsdag efter. Jeg synes, det er rent spilletid. Den brænder godt.